velkommen på dette smukke sted, på denne smukke sensommerdag. Den nye organisation inden for SSP, den trådte jo kraft 1. oktober 2013, og der gik man fra 10 til 5 lokale netværk. Så for at ruste de her sammen, så har vi så besluttet, at den SSP-konference, som bliver holdt med jævne mellemrum, at den så skulle holdes herude i skoven, for at bringe lidt væk fra deres komfortzone. Nu har vi sat lederne ind i nogle grupper med hinanden, i håb om, at det så giver den kraft, der gør, at hvis der er nogle vanskeligheder, vi skal tage fat på, eller hvis vi skal udvikle noget, så er der også den ledelseskraft, der kan sige, det gør vi, og vi sætter det i gang. Og så er der en masse medarbejdere, som kaster sig ind i det med ildhu, og sådan har det altid været i SSP i Roskilde. Vi har fået hjælp af nogle gode facilitatorer, som hjælper os med at komme rundt og bliver stillet blandt andet nogle dilemmaspørgsmål i forbindelse med en typisk SSP-opgave. Og der skal vi træffe nogle valg og diskutere ud fra nogle etiske problemstillinger, om det nu er det rigtige valg, vi har taget. Og vi tager en snak om, hvad det gode SSP-samarbejde er, og hvordan vi når frem til det gode SSP-samarbejde. Jeg synes, det er en meget fin måde at lære hinanden at kende og finde vejen frem til den rigtige løsning fælles. Og opfordre politiet til, køre nu forbi og få den kop kaffe. Og her bag ved os, der holder vi kaffepause, fordi det er en god måde at få snakket sammen og lære hinanden at kende. Fordi grundstenen i SSP-samarbejdet, det er kendskabet til hinanden, det er respekten for hinanden. Og viden, hvor man kan få hjælp, når nu der opstår en problemstilling. Hos én faglig aktør, så ved man, hvem man skal ringe til. Så jeg tror, det giver rigtig meget til det fremtidige samarbejde, at vi også har kendt den her side af hinanden, at vi ikke behøver at være helt op i gear og det alvorlige stillingstagen, vi skal tage til. Så det har været rigtig, rigtig, rigtig god dag. Spændende dag. Det er helt klart vores mål, at dagen i dag skal tømre SSP-strukturen sammen. Vi har en styregruppe. Derunder har vi en ledergruppe, og så har vi så netværkene. Og det er helt klart vores forhåbning, at selve netværksgrupperne lærer hinanden at kende, men også at man får sat ansigter på, hvem sidder i ledergrupperne, og hvem er der sidder i styregruppen, sådan så vi ser hinanden som et organ, og ikke som nogle selvstændige enheder. Vi startede med at have samarbejdsleje. Det var helt klart den sjoveste sted at være. Men jeg synes altid, det er rigtig rart at være sammen med nogle folk, man jo egentlig er kollegaer med, men som man er ret langt væk fra i sin hverdag. Især når man som mig sidder op på forvaltningen, så giver det altid rigtig meget, at man ligesom kommer ud og møder de lærere og pædagoger, man har rigtig meget med at gøre. Nogle af de ting, I lige har snakket om nu, den får I mulighed for at tænke lidt videre over, når I kommer hjem selvfølgelig, og tage dem med på vores kommende møder her i september, start af oktober. Fordi der vil vi ligesom samle op på, hvad var det lige, vi lavede herude, og hvorfor gjorde vi det på den her måde, og hvad kan vi bruge det til i samarbejdet. Så nu kigger I lige ganske kort til højre, og så giver I jeres klemme til manden til højre. Nu har I et visitkort på en af jeres gode SSP-kammerater, eller også har I en klemme på ham. Super. Skal vi have et gruppekram? Krammer! Thank you.